tage nogle billeder. Gå! Nu er det jo den store grænne finale, så det tager lidt tid, ikke? Man er lige nødt til at have sådan en opladning. Blev vinen for stærk for dig, den stund? Sidder og venter jo. Der er ikke nogen personer, som er uden en brudekjole. Vi ved jo, at du selv har valgt din smukke hvide kjole med omhu. For som du siger, mor, man bliver altså kun konfirmeret én gang i livet. Det kan man være sikker på. Det der med brudekjole, det er slet ikke det samme. For folk bliver gift og skilt, og så skal de giftes igen og have en ny kjole. Men i vores familie, der har vi stor erfaring i bæredygtige ægteskaber, og vi har valgt at fremvise en meget smuk og traditionel brudekjole. Den var starten på et langt ægteskab og trængte til at blive luftet. Da vi ikke ville risikere, at alle gæster bliver rørt af Oles tårer, har vi valgt en stand-in for Karina. Og derudover har vi valgt at vise. Mænd til at føre brudene op ad gulvet, så vi har kontaktet familiens model og lånt et par flotte fyre. Så kære Cecilie, vi synes, du skal nyde finalen med Marie Kages smukke sang. Så derudover, der har vi valgt at vise, hvordan man kan genbruge underdelene, hvis man skulle komme ud af det der med skilsmissen og endnu en miskjole. Og for at denne brud ikke skal blive for våget, så fandt vi din fars malerdragt. Det er jo altid i farverne. Ja, men så håber vi, Cecilie, du har fået nogle idéer, og vi ser jo frem til din første kollektion som designer. Så det var Farmer, det bliver helt sådan.